Velkommen til en kort åndedrætsøvelse. Du kan enten sidde på gulvet i skrædderstilling. Du kan sætte dig på en stol eller lægge dig på gulvet på en yogamåtte. Start med at lade kroppen slappe af. Sid eller lig helt stille. Og send opmærksomheden ud til dine omgivelser. Lyt til lydene omkring dig. Fornem lyset. Luk øjnene. Og lad kroppen falde til ro. Træk vejret roligt. Men forsøg ikke at ændre på dit åndedræt. Læg mærke til i stedet for, hvad der sker i åndedrættet. Læg mærke til bevægelserne på indåndingen. Hvad der sker på udåndingen. Fornem, hvordan kroppen selv trækker vejret. Og bare mærk den naturlige rytme. Mærk også luften igennem næse og mund. Mærk udvidelsen af kroppen på indåndingen, og mærk, hvordan kroppen trækker sig sammen på udåndingen igen. Pas på, at du ikke falder sammen. Hvis du sidder op, bliv ved med at rette kroppen op. Hvis du ligger ned, bare mærk tyngden ned til underlaget. Og mærk, hvordan kroppen får lov til at fylde. Læg nu din højre hånd op lige over brystbenet. Mærk, at hånden hviler let på brystet. Og mærk, hvordan hånden, hver gang du ånder ind, bevæger sig en smule opad. Og hver gang du ånder ud, en smule nedad. Fordyb nu din vejrtrækning. Og have fokus på netop dette stykke, som hånden dækker. Hen over brystbenet, lige under kravebenet. Mærk, hvordan at brystkassen udvider sig en lille smule på dette sted. Omkring hånden, under hånden, i den øverste del af dine lunger. Flyt nu hænderne ned, så ligesom griber om din brystkasse, om dine ribben. Fingerspidserne peger fremad mod midten, mod solar plexus. Og håndroden er i siden, så du ligesom holder om din egen brystkasse. Du skal ikke stramme til, bare mærke, at du sådan har fat. Albuerne peger ud mod siden, eller ned mod gulvet, hvis du ligger ned. Mærk nu, hvordan hele brystkassen udvider sig. Mærk, hvordan du ligesom flytter åndedrættet lidt længere ned på den måde. Mærk, hvordan at ribbenene, brystkassen, giver plads til åndedrættet, og igen trækker sig sammen. Indånding, udvidelse, udånding. Igen trækker kroppen sig sammen. Læg nu din
venstre hånd ned på maven, lige under navlen. Og læg højre hånd op på brystet, der hvor den startede med at være. Og mærk nu, hvordan du kan udvide dit åndedræt fra oppe øverst i lungerne. Og hele vejen ned igennem brystkassen. Mærk, hvordan maven spiler sig ud ned på ved din venstre hånd. Og nu ud og mærk, hvordan hele kroppen igen trækker sig sammen. Fortsæt dybe, rolige indåndinger og lange udåndinger. Mærk, hvordan åndedrættet kommer til at omfatte hele overkroppen. Udvid kroppen og lad kroppen trække sig sammen igen. Og giv nu slip på det bevidste åndedræt. Læg hænderne ned på knæene eller ned langs siden. Og læg bare her med opmærksomhed på åndedrættet, men uden at ændre på det. Mærk, hvordan du har det nu. Og begynd så at fornemme dine omgivelser, lyde og lys. Begynd at bevæge kroppen lidt mere. Skab lidt bevægelse, rul hovedet fra side til side. Bevæg fingre og tær. Og så kan du langsomt komme ud af din stilling her. Enten du ligger eller sidder. Og kom i gang med resten af din dag. Tak fordi du lyttede med. Namaste.